Hos Astrid Leisner og Søn tror vi på, at børn trives bedst, når de er glade. I årevis har vi udviklet ringeapparater, der hjælper børn med ufrivillig natlig vandladning, i fagsproget kendt som enuresis nocturna. Over 120.000 børn er blevet tørre og glade, og det kan dit barn også blive. Behandling med ringeapparat er enkel og effektiv. Straks barnet begynder at tisse, aktiveres alarmen. Apparatet bipper højlydt, barnet vågner, står op, går på toilettet og får således gradvis kontrol over sin blære og lukkemuskel, indtil alarmen helt kan undværes. Vores meget populære alarm Petit Budget monteres på nattøjet. Fordelen med denne kropsbårne alarm er, at føleren sættes direkte på underbuksen og skal blot tørres af, før den igen er klar. Apparatet fås også med bomuldsfølere, som man lægger ned i underbukserne. Fordelen med bomuldsfølerne er, at de har et større føleareal. Vores stationære alarm MK7 består af en alarmenhed og et elektrodelagen. Elektrodelagenet placeres i barnets seng, mens apparatet placeres ved siden af sengen, således at barnet skal stå op for at slukke alarmen. Vi anbefaler gerne denne løsning til børn, der ønsker at blive tørre, uden at have en alarm på sig. Baseret på vores mangeårige erfaring i behandling af enuresis, garanterer vi et effektivt og trygt behandlingsforløb for både dig og dit barn. Hvis dit barn lider af ufrivillig vandladning om dagen, anbefaler vi vores alarmure, som kan træne dit barn regelmæssigt til at gå på toilettet, så det er barnet, ikke blæren, der bestemmer. Astrid Leisner og Søn, hvis du og dit barn vil give sengevædningen tørt på.